fields of gold. We'll walk in fields of gold. Og på ægte Tudor-stil. Tusind tak. Selv tak. Så må vi blive enige om, at du har været gevaldig i kælden. Men du fik jo aldrig fortalt dig, hvor gammel du blev. 51. Er det nu rigtigt? Det er helt klart. Carry me up
is my life. This is my time. Just show me the light and I.